Hej, Lars Andersen her. Den her video bliver en lille smule som et déjà vu af en video, jeg lavede for et par år siden, hvor jeg også blev indkaldt til afsoning i fængsel. Dengang var det for at kæmpe imod den her meget, meget totalitære og fæle overvågning, masseovervågning, som politikerne og myndighederne igennem Rigspolitiet ruller ud over landet med ANPG-kameraer, der filmer alt og alle, når de kører fredeligt rundt i deres bil, uden der er nogen som helst konkret mistanke mod dem. Den her gang handler min fængselsindkaldelse om, at jeg har kæmpet imod coronatyranniet, som vi jo alle sammen blev udsat for, hvor vi skulle spørge Mettemor om lov til at sidde på en fortovscafé, til at blive klippet, til at gå en tur i skoven med vores venner, og hvis vi gik en tur i skoven med vores 6 venner eller 5 venner, jamen så kunne politiet komme efter os og bruge våbenmagt i virkeligheden til at forhindre os i at gå en tur i en gruppe på over 5. Det kæmpede jeg jo imod ved at, ifølge min dom, at sætte folk i stand til at lave falske coronatests og lave en falsk coronatest med Mette Frederiksens CPR-nummer. Mayflower all the way. Det har jeg nu fået det her brev fra Kriminalforsorgen om, at jeg skal ind og afsone for, og lad os prøve at læse det igennem for at se, hvad de mener om en person som mig, og hvad jeg skal gøre nu her om snart, hvis det står op til dem. Det er fra Kriminalforsorgen, område Kontor Vest. Lars Grav Andersen sendt via digital post. Indkaldelse til afsoning. Du skal møde til afsoning mandag den 7. april 2025 kl. 13. Det er altså nu, hvor den her video bliver frigivet. Det har jeg sat en timer på, kan man sige. Og så står der lukket i åben i Renbæk fængsel. Jeg forstår ikke terminologien lukket i åben. Det må være en eller anden fængselsslang, som jeg ikke lige er bekendt med. Jeg har prøvet at søge sådan frem, hvad det kunne betyde, men man er åbenbart i et lukket fængsel, selvom man er et åbent fængsel. Ja, jeg ved det ikke rigtigt. Renbækvej 12 i Skærbæk. Helt nede i bunden af Jylland. Hvis du udebliver eller møder for sent uden lovlig grund, bliver du anholdt. Ja, det gjorde jeg også sidst, for jeg mødte jo selvfølgelig ikke til min egen undertrykkelse, fordi sådan noget medvirker jeg ikke til. Du får en strafferetslig bøde på 1000 kroner. Ja, det fik jeg også sidst, og den har jeg ikke betalt, og den kan de ikke rigtig indkræve, hvilket også glæder mig en lille smule. Det har jeg selvfølgelig heller ikke tænkt mig at have nogen indvirkning på, hvordan jeg agerer, at de giver mig en bøde på 1000 kroner, som de alligevel ikke kan inddrive. Du vil ikke få tilladelse til udgang i op til 6 måneder. Nej, men jeg fik heller ikke nogen som helst tilladelse til udgang sidst. Jeg fik knap nok besøg det meste af tiden, fordi at Vestre Fængsel åbenbart ikke mente, at jeg skulle have besøg ved at egentlig forudsætte, at jeg skulle lade min familie vente 10 timer om ugen i telefonkø for måske at kunne besøge mig hver uge, og altså at vente 10 timer i telefonkø i almindelig arbejdstid er lidt svært for normale mennesker. Så jeg fik et besøg på 20 uger, mens jeg sad i Vestre Fængsel sidst. Men det blev de frikendt for. Vi stævnede dem selvfølgelig, men byretten i København mener, at det var der slet ikke noget galt i. Vi kunne bare vente i 10 timer om ugen på måske at få tilladelse til at besøge. Okay, vil du ikke kunne få besøg af venner og bekendte i op til 3 måneder? Det fik jeg heller ikke sidst af indlysende årsager. Der fik jeg sådan lidt besøg, inden jeg endte i Vestre, men altså de vil også forhindre en i at se sine venner. Det er kun den nærmeste familie, der må besøge en, hvis man vælger ikke at møde op til egen undertrykkelse her. Det kan også betyde andre ting. Står der, du vil måske blive flyttet til et lukket fængsel. Ja, det virker som om, at det er jeg allerede. Eller for sværere ved at blive flyttet fra lukket til åbent fængsel. Og i mit tilfælde er det jo faktisk en meget stor straf at blive flyttet til et åbent fængsel. Det er jo sådan en slags fluernes herre feriekoloni for kriminelle muslimer. Og når man som mig ikke er vild med islams tilstedeværelse, muslimers tilstedeværelse i Danmark, og er offentlig fortaler for at remigrere muslimer, der befinder sig i Danmark, til deres kulturelle hjemlande, fordi der hører de meget bedre til, og der kan de ikke begå samme, der skader de ikke danskernes sikkerhed og frihed og tryghed.
Når man så er i et åbent fængsel, hvor folk sådan bare kan myldre rundt uden opsyn, så er det for en person som mig faktisk en ekstra straf at være i et åbent fængsel. Og du kan miste mulighed for tidlig prøveløsladelse. Jamen, jeg blev heller ikke tidlig prøveløsladt sidst, selvom jeg sad alle 9 måneder i isolation, så mente systemet altså, at jeg skulle sidde tiden ud, fordi at 6 måneder i isolation var altså ikke nok straf for dem, så der skulle jeg sidde tiden ud sidst, og det skal jeg nok også den her gang. Modtager du offentlige ydelser, har vi oplyst din kommune om, hvornår du skal mødes, således at de stopper udbetalingen. Og ja, jeg får faktisk offentlige ydelser. Jeg får SU, fordi jeg er indskrevet på Københavns Universitet, for at kunne dokumentere en eller anden form for indkomst. Det er jo ikke penge, jeg bruger på mig selv. Jeg har faktisk ikke fået adgang til dem endnu, fordi at jeg ikke rigtig kan få en dansk bankkonto. Men når jeg så får adgang til de penge, så udbetaler jeg dem. Jeg dem selvfølgelig til et eller andet godt formål. Det kan være Generation Identitær måske, som 50% til dem, og så 50% til Rasmus Paludan. Så det kan de penge gå til. Jeg har selvfølgelig ikke noget at bruge deres penge til. Det er bare noget, jeg har søgt om for at kunne vise, at jeg har en indtægt simpelthen. Men altså, de går til værdigt trængende, hvis jeg engang får fat i de her penge. Så de kan bare sløjfe dem. Jeg skal nok klare mig. Straf, du skal afsone. Fængsel i 8 måneder idømt ved Københavns Byret den 6. september 23. Hvis du har været varetægtsfængslet i denne sag, vil den tid blive trukket fra. Og jeg har været varetægtsfængslet i den her sag. Jeg har været varetægtsfængslet i lige knap en måned, der hvor Københavns politis, kan man sige, SWAT-team, de brød døren ned til en lejlighed i København og rev mig ud af sengen. Der er jeg så blevet fratrukket 1 måned, men der er så blevet lagt en måned oven i den her afsoning, fordi jeg sidste gang, jeg var i fængsel, der flygtede jeg jo, eller jeg gik fra Sønder Omme fængsel, fordi selvfølgelig, at de ikke har nogen ret til at holde på mig, fordi jeg heller ikke dengang havde gjort noget forkert, så der gik jeg jo fra, og det er jeg så blevet straffet for i en måned. Så det er de her 8 måneder, jeg skal sidde i fængsel. Og jeg kan sige med det samme, at jeg møder ikke op i fængsel, også selvom at der er de her, kan man sige, grimme konsekvenser, jeg ikke kan få besøg, og jeg får en bøde og bliver anholdt og alle mulige ting. Fordi mit selvværd betyder simpelthen mere for mig end rigtig mange andre ting. Altså hvis man møder i fængsel til en uretfærdig dom, hvor man skal hjælpe med at tyrannisere sig selv og holde sig selv indespærret, og i mit tilfælde sandsynligvis i isolation, jamen så mister man ligesom noget af sig selv ved at deltage selv i det her. Så ja, hvis jeg skal undertrykkes og isoleres og puttes i fængsel, så er det altså ikke noget, jeg selv hjælper med til. Så er det noget, som systemet med magt skal gennemtvinge ved at hente mig, hvor de nu end finder mig denne her gang. Så jeg kommer selvfølgelig ikke til at møde i fængsel, også selvom at det på mange måder er en lille smule, kan man sige, ubelejligt, fordi jeg bliver jo nok først indfanget om et par måneder eller sådan noget, hvis sidste gang procedure ligesom også holder den her gang, så jeg får sikkert igen til at sidde julen og nytåret over i en eller anden isolationscelle, der stinker af urin. Det gjorde det i hvert fald i Vestre Fængsel, fordi folk jo, inklusive mig selv, tisser i håndvasken, fordi det simpelthen ikke er særlig fedt at skulle vente en kvarter 20 minutter på at få lov til at gå eskorteret på toilettet. Altså, så vælger folk den løsning. Så det får jeg sikkert lov til at slås med igen den her jul. Men af den tid, den store glæde, så står der så. Betaling for din billet, hvis du i Danmark rejser med bus eller tog, bla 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 bla. Lad os bare springe det over. Medbring dette brev, fotolegitimation og sundhedskort. Og jeg kan garantere for, at jeg ikke gør, som de siger, så jeg medbringer ikke dette brev, jeg medbringer ikke foto-ID, og jeg medbringer ikke sundhedskort, i det jeg heller ikke har et sundhedskort som udenlandsdansker. De kan jo ikke rigtig straffe mig for det, altså hvad vil de gøre? Vil de sætte mig i fængsel?
Du må ikke være beruset eller påvirket af stoffer, benådelse og udsættelse, bla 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 bla. Og det her brev fik jeg jo sådan en uge efter endelig dom. De er virkelig glade for mig, fordi at de har jo de her regler om, at man skal hurtigt indsættes, hvis man har fornærmet systemet. Og det er jo i paragraferne 119a. Det er jo meget det, som min dom også handler